Jamen goddag og velkommen til BP-revision. Som I kan se, så bor vi dejligt herude på landet. Og det, der er en af fordelene ved at være kunde hos os, det er, at man kan altid få en parkeringsplads. Og I behøver ikke trække en billet. Den er ganske gratis. Som I kan se på skiltet dernede, så står der Sør Handelsretten mødelokal BP-revision. Det lyder jo lidt mærkeligt. Har vi nu fået en afdeling for det? Nej, det har vi ikke. Men ser I deroppe af, der ligger vores mødelokale. Det er Handelsretten. Og søen, den ligger inde bagved. En dejlig lille sø. Så det er lidt spas, der er lavet ud af det. Men kom I med indenfor. Som I kan se, så herinde, der har vi vores gode damer. Vi har Lone, og vi har Puk, og vi har Rie. Heroppe her sidder Lone Andersen så. Hun sidder der. Lone er godkendt revisor, ligesom jeg selv er. Og så har vi vores tidligere elev. Hun hedder Sofie. Herinde på kontoret, der har vi så Tony, og han er usynlig i dag. Og det er Lars, der sidder her også. De er begge to på revisionsopgaver i København hos nogle kunder, vi har derinde. Så går vi over i den anden afdeling af vores kontorer. Dem har vi her. Og herinde, der har vi Eva, og sidder. Og Bente, hun sidder dernede til højre. Og her, der kan I nok se, der sidder Lisa. Hun er afspaceret i dag, fordi hun har arbejdet så hårdt her i foråret, så hun har meget afspacering. Så herover der har vi, hvor de primært laver ejerforeninger og ejendomsadministration, blandt andet for andelsboligforeninger. Det er nogle gode opgaver, som vi godt kan lide, og nogle spændende opgaver. Jamen, så vil jeg tage at gå op og besøge folket på første sal her. Jamen, så kom vi ovenpå, hvor vi har Nanette herinde på venstre hånd. Nanette, hun er også en god medarbejder. Nanette er kendt mærke auditor og laver primært revision og selskabsregnskaber. Hvis vi har nogle specielle emner, for eksempel ejendomsavanceskat, ved salg af fast ejendom, det er for eksempel Lone Andersen, der har med det at gøre. Og så er hun sådan set en form for specialist, således at når vi får nogle opgaver, så kan vi lægge det ud til de enkelte specialister, fordi i dag er det sådan, at det er omfangsrigt, det der kommer ind. Det er for eksempel persondataloven. Den har jo eksisteret altid, men nu er det jo blevet en EU-forordning, og der er jo kæmpe bøder, hvis ikke man overholder den. Og jeg ved godt, det ikke har noget med skat at gøre, men vi er da godt rustet, da vi har to eksperter på det område her. Det er nemlig Peter, som normalt sidder her, og så er det Lars, som er på revision i København i dag. Og det betyder så, at hvis det er en kunde, Nanette har, og det er et spørgsmål om persondataloven, jamen så er det ikke Nanette, så kunne det være Peter eller Lars, der rådgav, fordi de er specialister inden for det område. Det var det.